Hej og velkommen til denne lille video her om et produkt om startspærre på knallert. Jeg har lige købt et produkt hjem fra Melossi i startspærre, sådan så du kan styre din hastighed i tændingen. Det vil sige, at du har fuld omdrejning på, eller du har den der omdrejning på, sådan så du kører lovligt. Det er et lækkert produkt, der er købt hjem. Og selve området, hvor du kan styre den på her, er denne lille blå hernede. Der kan du så indstille din omdrejningstal på, hvor meget du vil have motoren til at yde, eller hvor lidt. Altså, du kan få den til at køre med 1000 omdrejninger, eller med 20.000 omdrejninger. Og der er også en kontakt, der sørger for, at du kan slukke og tænde for dette produkt. Og det er ikke politiværn, vi snakker om her. Det er det ikke. Det er et spærringsområde på din tænding. Udover det, så har der også originale farver på ledningerne, sådan så du ikke bliver i tvivl om, hvilke farver der er til hvad for. Og selvfølgelig også en spole, der kan klare op til 20.000 omdrejninger. Så det er jo et rigtig godt produkt. Man er heller ikke i tvivl om, hvilken ledning der hører til, fordi den har to forskellige punkter. En lille og en stor. Og den lille her, den skal sætte på her, og det er selvfølgelig til stil. Ergo et produkt, som skulle være efter sigende være rigtig godt. Jeg skal så have monteret på min knallert her i dag, og så skal jeg undersøge, om den kan holde hastigheden nede, uden at brænde af. Og det er et spændende produkt at finde ud af. Altså alt i alt, og bogen, som jeg har med her fra produktet er også en meget, meget udsøgt vejledning på, hvordan tingene skal sættes sammen. Ergo, så om det er en Yamaha Jog eller en VGA, eller whatever vi snakker om, så skulle jeg gerne kunne vise og kunne du til det område her. Man skal bare lige huske på én ting. Der må ikke være startspærre på motoren. Ergo, altså ingen startspærre på her, så virker den ikke. Så jeg skal have det her monteret her, og have det afprøvet. Så jeg ønsker jer alt held lykke, og I ser videoen senere hen, hvordan det virker. Hej!